Hej Ole. Bonjour, Ole. Hip hurra, det er min fødselsdag, det er den dag, jeg kom frem og sagde, det er min fødselsdag. Hjerteligt tillykke med din fødselsdag. Kun 50 år. Kan du kende mig? Det er Hanne Bakker, din gamle gymnastiklærer og fysiklærer. Tillykke på fødselsdagen. Kan du huske din gamle lærer i husgerning, metalsløjd og formning, Gurli Møller? Tillykke med din 50-års anniversary. Kan du huske mig? Ja, jeg er Yvonne. Jeg er din fransklærer og din seksuallærerinde. Tillykke med fødselsdagen, Ole. Fra din gamle musiklærer, Betty Dalsgaard. Og jeg kan stadigvæk. Ja, puha, jeg er ikke så god til det mere. Det var du heller ikke, da du gik i skole med mig. Og slet ikke til gymnastik. Her får det vide, at du fylder 50, Ole. Og der ved jeg, at du blandt andet ønsker dig et mandolinjern. Og sådan et brugte vi jo meget i husgerningen, da du gik i skole. Så sådan en håber jeg virkelig, at du får. Jeg tænker, det er utroligt, at det er så mange år siden, at du gik på Vesthimmerlands Gymnasium. Ja, og så må jeg sige, at jeg er så glad for, at Klemmeklubben, de kontaktede mig for at sende en hilsen til dig, min lille fyr, Ole. Ole, den anden dag, der kom der en meget, meget smuk ung mand med en ønskeseddel og en anmodning om at sende en hilsen til min lille yndlingselev, Ole. Ole, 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 ole. Du var lidt dårlig til gymnastik, synes jeg, kan jeg huske. Men noget af det, du var god til, det var at gå i bad. Du var rigtig god til at gå i bad. Der er nogle af dine pivlækre venner, de kalder sig vist Klemmerne, der har været og afleveret din ønskeseddel og bad mig om at kigge noget igennem, som du absolut ikke havde brug for. Og jeg har faldet over 2 ting. En af tingene, det er, at du ønsker dig en lækker pung. Og det undrer jeg mig lidt over, fordi at da du gik i bad, der stod jeg og lurede ind igennem nøglehullet. Og der kunne jeg jo se, at du havde din egen lille lækre læderpung. Så den skal du ikke ønske dig. Og oh la la, så stor du er blevet, Ole. For sådan husker jeg dig ikke fra seksualundervisningen, Ole. Der var du sådan en petit fyr. Du var meget genert, og når der var ting, som sådan skulle øve, så blev du meget genert. Men Ole, har du fået øvet med det der skal øves? Hva? Ja, det tror jeg, du har. Og til fysik, der var du nu heller ikke særlig god til at starte med. Det blev du. Det eneste, du egentlig gik op i, kan jeg huske, det var at snakke om, hvad gummi det kunne bruges til, og hvordan det kunne holde sammen på diverse ting. Men du gode karakterer fik du. Ole, jeg sidder og kigger i ønskesedlen, og jeg synes jo, den er magnifik. Der er simpelthen de skønneste ønsker, og man kan jo tydeligt se, at musik var dit yndlingsfag, og jeg husker, hvordan du kiggede på Betty. Ole, når man kigger på din ønskeseddel, så er det jo tydeligt at se, at der er masser af musik i dig. Og noget jeg mindes tydeligt, det var når vi spillede på mandolinjern og fløjte. Ja, din fløjte. Der var en anden ting, jeg faldt over på ønskesedlen, og det var, at du ønskede dig et abonnement til Euroman. Hvad det så end er. Men det synes jeg er noget pjat. Fordi jeg synes, du skal ønske dig sådan noget fitness, og det er gratis nede i fitnesscenteret. Så har jeg gemt en ting, som du lavede i sløjt. Både i metalsløjt lavede du den her
til at trække øl op med, Ole. Kan du huske det? Og i sløjt, det var lige knap så kreativt, da du begyndte på den her, men du kunne ikke komme i tanke om andet. Så, men den har jeg gemt, Ole, i alle de år. Ole, en anden ting også, vi er meget glade for, det er, at jeg kan se, at der er en lille bog om operaen. Så du er da ikke helt fortabt. Det er jo dejligt at se, at du stadigvæk nyder musikken, og at det er en stor del af dit liv. Ole sad på en knold og sang, tralalalalalalala. Ole, jeg sidder og kigger din ønskeseddel. Og når jeg kigger på den, så selvfølgelig kom det frem, at du elsker det franske. Du har ønsket dig en champagnebowl, ja? Og du har ønsket dig, lad mig se, hvad kan det være? Og ja, selvfølgelig franske dufte, men øle. Yreboks til 6 eller 8 øre. Jamen selv med alt, hvad der kan stride fra din krop, så kan det aldrig blive til så mange øre. Ole, hvad tænker du på? Hils din familie, og rigtig god dag. Hej hej. Så nu vil jeg sige slut herfra, og jeg er rigtig glad for, at jeg blev kontaktet her i forbindelse med din fødselsdag. Så hjerteligt tillykke fødselsdagen, Ole. Øle til sidst vil jeg blot ønske dig et stort tillykke med din magnifikke dag. Og så ønsker jeg, at du får nogle fantastiske år fremover. Og så må du hilse fra mig, Yvonne. De der klemmeklyppen, det er rigtig mandfolk. Ja, det er altså spændende at møde sådan nogle mandfolk. Det er rigtig mand. Nå, au revoir, Ole. Votre home jamais. Ole, her til sidst vil jeg bare sige tillykke med fødselsdagen. Og skal vi ikke alle sammen råbe et stort, højt hurra for Ole? Ole længe leve! Hurra! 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 Og så det lange hurra! Og så de 3 korte.